Hvad så alle sammen, velkommen til Kravs til FIFA, og velkommen til første episode af den første Ultimate Team serie, jeg vil lave på kanalen i FIFA 18. Som I kan se på thumbnailen, så skal vi altså i gang med en adventure-dysten, noget jeg lavede lidt i FIFA 17, som faktisk havde meget stor succes, men som jeg kun sådan gennemførte en enkelt sæson af. Vi kan altså se, hvis vi hopper ind på holdet inden på FIFA, så har vi altså oppe foran Alex Hunter og Danny Williams, de to spillere vi fik, de to, hvad hedder det, kort vi fik for at gennemføre rejsen, for at gennemføre i hvert fald de to kapitler der, hvor vi fik dem i kapitel 5 og 6. Det er altså sådan for jer, der ikke er helt med på, hvordan Adventure Dysten fungerer, så er det, at jeg spiller en 4-4-2 formation, meget simpelthen, som jeg også kan se. På den ene side, det er Ligue 1, og på den anden side, det er Premier League. Man kan sige, at den ene side, det er Danny Williams side, den højre side, den venstre side, det er Alex Hunters side. Så fungerer det egentlig lidt ligesom en adventure, hvor det er at sådan, at hvis hver gang, at Alex Hunter han scorer et mål, så må jeg opgradere en spiller. Selvfølgelig sådan er det med alle adventures, men forskellen er simpelthen bare her, at der må jeg kun opgradere en af de her fire spillere på Alex Hunters side. Hvis Danny Williams scorer, så må jeg opgradere en af de fire spillere på hans side. Og så er pointen egentlig bare, at de to skal dyste. Det giver sig selv adventure dysten, ligger i navnet. Skal dyste om, hvem der først får opgraderet deres fire spillere til en sjælden guldspiller. Det vil sige, Danny Williams, når han har scoret et mål, så må jeg opgradere en af de her fire spillere. Når alle sammen bliver opgraderet til rare bronzespillere, så må jeg opgradere til non-rare sølv, og så må jeg opgradere til rare sølv, non-rare guld, og til sidst rare guld. Og det er som sagt bare hvem, der egentlig allerførst får opgraderet hver sin, altså hele sin side. Og så har vi selvfølgelig bare lidt Jack Butland på mål. Det er egentlig bare fordi, altså han tæller slet ikke med. Jeg skulle bare have en ordentlig målmand, kan man sige, fordi han er sådan lidt i midten af det hele. Anyways, der er sådan en hel masse små regler, som for eksempel, hvis der bliver dømt frispark, jamen, hvis der bliver dømt frispark eller straffespark på en af Alex Hunters fire spillere, så er det Alex Hunter, der må tage frisparket eller straffesparket, og selvfølgelig det samme omvendt, kan man sige, hvis det er Danny Williams. Ellers er det egentlig bare sådan, at det kun når Alex Hunter selv scorer målet, han må opgradere en af de her fire spillere. Det kun når Danny Williams scorer selv, han må opgradere en af de her fire spillere. Jeg har dog en enkelt lille regel, jeg vil ændre i forhold til sidste sæson af Adventure Dysten. Det er simpelthen, at hvis Alex Hunter scorer, men Danny Williams ligger op til det, så får Danny Williams også en opgradering. Så lad os sige, at Danny Williams, eller hvad hedder det, Alexander scorer to mål i en kamp, og det ene af dem ligger Danny Williams op til, så får Alexander selvfølgelig to opgraderinger, men Danny Williams får en enkelt en, fordi han lagde op. Det er kun, hvis de ligger op til hinandens mål, hvis Alexander ligger op til et Danny Williams mål, eller Williams ligger op til et Alexander mål. Det er kun sådan, det fungerer, og det er egentlig bare for, at det ikke bliver unfair, kan man sige, på den måde. Men nok snak, jeg tænker altså bare, at vi skal hoppe direkte ind i første kamp i serien med det samme. Og her har vi vores første udfordring, vi står overfor. Det er altså et, hvad der ligner i hvert fald, eller hvad der er, et hybrid mellem La Liga og Premier League, for han lige har et par lånespillere her. Det er faktisk et fint link mellem Ter Stegen, Mustafi og Godin dernede. Så det kan godt blive lidt udfordrende der. Ah, come on. Ja, se, det er så det, at spillerne ikke rigtig kan her. De kan ikke rigtig gå ind på kroppen af dem. Den opstapper vi lige. Danny Williams kommer ind i feltet. Skyder på mål. Godt taget af målmanden. Vi havde læst den af det. Og den der også, come on. Må ikke komme udenom. Kan ikke rigtig komme ind på kroppen. Og oh my god. Okay, så først og fremmest så læser vi sådan alle tre ting, han vil gøre i forvejen. Så tager han skuddet ud fra vores spiller. Prøver sådan, eller jeg ved ikke, om man kan sige prøver. Er det det rette ord? I hvert fald det. Ja, det er jo, hvad der kan ske. Stærkt. Hunter finder kæmpe igen. Jeg vil egentlig gerne have, at vi kunne lægge den ind over. Danny Williams får den der. Tag den ned. Og målmanden med en redning igen. Godt spillet. Danny Williams kommer stærkt udenom der. Kommer udenom igen også, Danny Williams. Skyder på mål, Danny. Og målmanden igen. Oh my god. Hvis vi kunne afslutte vores fucking chancer. Prøv at indlægge et skidt. Skidt. Og så kan han køre kontra. Ja, vi kan ikke rigtig følge med Musa. Okay, han vælger så at stoppe op. Det hjælper os faktisk rigtig meget. Eller ikke. Så en kontra, og de scorer. Det er så irriterende, fordi vi har bare haft alt spillet, og han kører egentlig bare på den pace, Musa foran, og så
kommer han rigtig ufortjent foran 2-0 os. Godt spillet, Danny Williams. Skal vi skrue nu måske? Williams tager stikken. Hvordan tager han den der? Come on! Så utrolig meget lag. Vi får dog fat i bolden. Come on. Det hjælper os virkelig ikke, det her lag her. Alex Hunter er afsted. Ja tak, vi får den endelig. Det her lag, det er godt nok irriterende at spille med. Ikke at det spiller nogen undskyldning, men det hjælper virkelig ikke på den, når vi i forvejen har et så elendigt hold, vi spiller med. Ah, come on. Musa igen. Det er bare det eneste, han kører på. Godt taget. Godt vær. Oh, Danny Williams. Hvorfor ikke? Ah, okay. Oh, vi får den faktisk igen. Danny Williams. Ja tak, mand. Jeg sidder ved at skrive og ved at skrive ned, på grund af, at der var et highlight. Out of nowhere, jeg kigger lige op. Hov, Danny Williams får bolden. Flækker den ind i kassen der. Fantastisk mål alligevel, må man faktisk give ham. Rigtig godt sparket ind, og siden det ikke var sidst for Alexander, så er det altså kun Danny Williams, der får målet. Eller får, hvad hedder det? Opgraderingen hedder det så. Godt set. Masser af plads. Masser af plads. Come on, Alex Hunter. Får den igen. Danny Williams. Alex Hunter. Kommer faktisk igen. Skal det være 3-2? Ja tak, vi vender det. Vi er bagud 2-0. Kommer på 3-2. What a goal, Alex Hunter. Hvor er det vigtigt. Ah, hvorfor løber du væk fra ham, forsvarsspiller? Og hvorfor satte jeg der? Dumt lavet. Godt spillet. Går taget også af Butland. Ej, come on. Hvorfor kommer han så let igennem? Og hvorfor står Butland ikke så godt? Han har så meget plads derude. Han må ikke komme til afslutningen der i hvert fald. Han har den stadigvæk, også selvom vi takler bolden. What the fuck? Altså, vi takler, om han får bolden igen. Why? Den ligger godt, den der. Vi kommer heldigvis godt ud til den også. Ligger den op til Danny Williams. Vi kan ikke lige få den prikket til Alex Hunter. Og det kan blive farligt. Det kan blive rigtig farligt nu. De fanger den et godt sted. Og hvordan står han så fri? Oh my fucking god, man. For fuck's sake. Vi giver bolden et rigtig dumt sted. Væk et rigtig dumt sted. Han spiller den helt mand over vores forsvar. Og Butland, han parerer den på en eller anden vanvittig måde. Lige præcis ud til deres spiller. Nå, fuldtid bliver der fløjtet til. Eftersom vi er i online enkeltkamp, så går vi altså også derfor i forlænget spilletid. Ja tak, godt vundet. Op til Hunter. Danny Williams. Ser Hunter igen. Kan vi score her? Ja tak, det gør det. 4-3 til os nu. Hunter med målet og Danny Williams med assistet. En opgradering til begge to. Så er det. Det er så godt brudt, det der. Godt spillet her igen. Vi får den ikke rigtig ind til Williams. Og vent, hvad? Forsvar? Ikke noget forsvar? Okay. Williams med en friløber. Vi kan vel ikke få clearet bolden? Seriøst? What the fuck skete der der? Hvor var vores forsvar? Hvor var vores forsvar? Han kunne bare løbe igennem med Williams. Og selvfølgelig, sorry, selvfølgelig så kunne han ikke score med Williams. Han skulle have et rebound-mål. Det er sådan et tredje rebound-mål i kampen. Ja, okay. Finder Massis. Hunter. Finder Massis igen. Vi kan ikke rigtig nogen med indover. Det vil jeg egentlig gerne have. Vi finder Williams til gengæld. Der er ikke offside. 5-4. What? Det var så dårligt afløbet, han var. Jeg troede, det var offside, og alligevel så gør jeg det. Og så er vi så heldige, at den går ind. What? Kan vi lukke den her gang måske? Alex Hunter finder Danny Williams. Han løber ikke ud med målmanden, så vi må løbe hele vejen sammen. Vi prøver driven shot igen. Der var den der. Ja tak. Lukket og slukket. Det var eddermame også bare på tide. Jeg ved ikke, jeg synes, vi har været presset hele den her kamp, men jeg synes, det er også, der er skabt de største chancer. Plus, at hans mål har været så fucking AIDS. Undskyld, jeg siger det, men hold kæft, hvor har det været nogle elendige mål, der er scoret. Så jeg synes, det er fortjent, vi vinder. Wow, så bliver jeg flot af. What a game. Et eller andet sted. What the hell is going on? Hvad var det for en kamp?
det bliver seriøst ikke mere FIFA 18 end det der. Det bliver ikke mere FIFA 18. Et hattrick af Hunter og et hattrick af Danny Williams i første kamp. Det er bare sådan, seriøst, what? Like, what the fuck? Nå, men det vil sige, at på baggrund af det her, så laver jeg allerede en lynhurtig ændring i sagen. Jeg ved ikke, at det var hurtigt, men det kan være. Nu ser vi på, hvordan det kommer til at være i næste kamp i hvert fald. Så må vi se på det derefter. Men det er bare sådan, FIFA 18, som sagt, FIFA 18 er FIFA 18. Og man, der er bare ikke noget, der hedder forsvar i det her spil her. Altså, hvis allerede, at Alex Hunter skulle op og have 4 opgraderinger, fordi han scorede 3 mål og lavede 1 assist, og Danny Williams skulle op og lave op og have 5 opgraderinger, på grund af, at han scorede 3 mål og lavede 2 assist på én kamp, så tror jeg, at det vil blive rimelig hurtigt overstået. Så jeg strejfer fuldstændig den idé. Jeg synes ellers, det var okay, men jeg håber, I kan se, hvad jeg mener. Fordi, altså, så vil det simpelthen gå for stærkt. I stedet for så holder vi altså bare til igen. Hvis det bliver anderledes i næste kamp, så vil jeg selvfølgelig ændre det tilbage igen. Men jeg har ikke regnet med, at vi vil score så mange mål i første kamp seriøst. Så i stedet for lige nu, så holder vi altså bare til, at det kun er mål, der sætter for opgraderinger. Tilbage til den standardregel. Så det vil altså sige, at Alexander får 3 opgraderinger, og Danny Williams får også 3 opgraderinger. Men yes, vi har altså et par, eller skal vi sige 6, hvad hedder det, opgraderinger. Liggende klar til vores hold. Lad os starte med Alex Hunters side. Vi går altså ind på holdet her. Vi starter med vores centerback. Hvis vi lige skifter til bronze, så det er lidt nemmere, lidt hurtigere at finde det. Vi har altså Gillian som centerback. Jeg vil ikke snakke alt for meget om dem, fordi det er jo bare sådan, altså, det er bare random spillere. Et eller andet sted, vi har købt, der er ikke noget sådan helt specielt over dem. Vores anden spiller, det er altså en venstreback. Det er Barlo Touré. Og så har vi også en midtbanespiller. Han er ikke CDM, han er ikke CM. Men sådan er det. Vi sætter ham altså ind der. Får de tre spillere ind på Alex Hunters side, så rimelig fornuftigt ud faktisk, og så har vi altså over på højre side også tre styks spillere til Danny Williams. Lad os starte med centerback position, hvor vi har Facy, en vi faktisk også havde i sæson 1 af Adventure på i FIFA 17 med Mbappe, og hvorfor kan jeg ikke få det her til at virke sådan der, med Mbappe og Diego Costa, og så har vi altså Field, center midt, og så har vi ham her, Lokilo, på højre midt. Ser rigtig, rigtig, rigtig decent ud, faktisk. Og det er jo egentlig det, der er lidt sjovt ved det, fordi sidste, altså det vi netop lavede den i sæson 1 i FIFA 17 med Mbappe og Diego Costa, det var to angriber fra præcis de samme liga og klubber. Det var altså også Mbappe fra PSG, og så var det, Diego Costa fra Chelsea. Godt nok var Mbappe ikke i PSG på det tidspunkt, han havde skiftet til dem endnu. Han spillede i Monaco, det vi lavede det med ham, men stadigvæk. Lidt sjovt i hvert fald, at vi sådan, det er præcis det samme klubber, vi starter med her i FIFA 18. Men i hvert fald, sådan ser holdet ud indtil videre, ser som sagt rimelig fornuftigt ud. Og så tænker jeg egentlig ikke, at der er så meget andet for, end at vi bare springer ud i anden og sidste kamp i den episode. Og således ser det andet hold, vi skal med i den episode ud. Okay, et starterteam er det faktisk, som at springe ind i en online enkeltkamp. Jeg håber på, at det ikke er en af dem, der bare går ind i en kamp for at quit med det samme. Det ligner selvfølgelig, at han er ved at lave noget ordentligt tysk noget, så lad os håbe, han tager det seriøst. Det kan faktisk godt blive en spændende kamp. På kanten finder vi Massis. Vi har Alex Hunter igen. Kommer igennem meget heldigt. Og hvorfor skød han ikke? Okay, vi har den dog stadigvæk. Alex Hunter med bolden der. Dammit. Godt spillet. Hunter finder Danny Williams. Kommer faktisk ind i feltet, Danny Williams. Og den skal altså bare sparkes ind, den der. Faktisk utrolig godt taget ned. Alex Hunter med bolden sparker den ind. Ja tak. Fortjent, vi kommer foran 1-0 efter 18 minutter spil. 18 minutter spil her. Rigtig godt lavet af mig sidst. Han har faktisk gjort det rigtig godt. Altså, bronze venstre med ind til 200 coins. Rimelig god teknik alligevel. 1-0 til os. Ah, det er godt spillet. Meyer, han er stor og stærk. Hvorfor løb Facy så langt frem der? Det er jeg ikke helt tilfreds med. Godt indlæg. Faktisk utrolig godt spillet. Godt taget, keeper. Oh, den har vi læst. Oh. Han var selv lige ved at sparke den i målet. What the fuck? Den bruder vi lige. Alex Hunter kan ikke finde Danny Williams helt. Vi har den stadigvæk måske. Bruder den faktisk. Godt spillet. Lille fine 2. Danny Williams kommer rundt om her. Ind i feltet. Så skal det også være 2-0. Og det er det også. Ja tak. Sikkert mål. Fuld fortjent, vi kommer foran. Skal det også lige siges. Vi har haft alt spillet.
og faktisk rigtig godt lavet. Vi ligner, at vi lige ved at smide den væk på kontraangrebet, så forbinden alligevel spiller en lille fin 1-2. Og dermed så kommer vi altså også foran 2-0. Ah, det er godt spillet. Er det ikke fight? Godt taget, Botlands. Godt spillet, Alex Hunter. Kommer rundt om. Skal det være 3-0? Nej, what? Godt spillet. Godt vendt rundt, Danny Williams. Alex Hunter er sted. Skal det være 3-0? Nej, hvordan har han ikke scoret til 3-0 endnu? Vi satser. Det... Ja, I guess det virkede ikke rigtigt. Han er altså igennem med Maja her. Kan han score? Vi får lukket ham godt ned. Hvordan tog Botland den der? What a save, man! Godt vundet, Danny Williams. Kommer afsted her, Danny Williams. Der skal vel egentlig bare op og sparkes ind til 3-0. Danny Williams. Og det gør han også. Ja tak, sådan gør man det, Alexander. Det er sådan, man gør det. Godt mål af Danny Williams. Hvor er det lækkert spillet, det der. Frem til Alex Hunter. Straffespark? Ja tak, straffespark til os. Alex Hunter, der vinder det. Derfor kan vi altså også få lov til at sparke den her ind til 4-0. Skifter til ham her. Og som så, ja, som jeg også sagde lige før, det er Alex Hunter, der vinder det. Ergo er det ham, der får lov til at sparke det. Kan vi få pilen frem måske? Det kan vi der. Alex Hunter løber til bolden, sparker til den, sparker den stensikkert i midten. 4-0. Elegant. Godt taget, Botland. Vi sparker den vel egentlig bare op. Så bliver der flyttet af. Nej, okay. Vi får lov til at tage den ned måske. Der bliver der flyttet af. Okay. Vi vinder altså 4-0 her. What a game. Altså alligevel. Min modstander, han kom faktisk til nogle fine chancer, men hans forsvar, ja, det stod bare ikke godt nok. Nøjer reddede ham utrolig mange gange, skal det så lige siges. Daniel Williams og Hunter med 2 mål. Vi har Alexander med 2 assist, så er det faktisk fint at se. Men som sagt, så den der regel der igen, altså prøv at se, så vidt vi allerede har været op på endnu flere opgraderinger. Nu er det bare sådan lidt... Ja, det ville måske lige være for voldsomt. Yes, vi har altså de sidste par opgraderinger her, vi skal have lavet. Og som jeg har egentlig gjort det nemmere for mig selv, det plejer jeg også at gøre dengang i FIFA 17, da jeg lavede det her. Det er simpelthen i stedet for, altså nu har jeg jo 2 opgraderinger. I stedet for så jeg opgraderer en af de her spil, for eksempel hvis jeg opgraderer min højreback til en rare bronze, og så skulle jeg opgradere en anden spiller til en non-rare sølv, så opgraderer jeg bare min non-rare bronze direkte til en non-rare sølv, så jeg bruger 2 opgraderinger på en spiller i stedet for. Det gør det nemmere og altså meget hurtigere og meget billigere for mig også, så det gør jeg altså lige hurtigt, vi går over til Premier League selvfølgelig er det. Og der har vi faktisk altså en velkendt her, Trent Alexander-Arnold, som startede inden for Liverpool mod Hoffenheim og scorede det der vanvittige frisparksmål, så vidt jeg husker i hvert fald. Også faktisk et utroligt godt kort, han har i forhold til, at han er højre bak, rigtig fine stats all round, og så er han selvfølgelig også hurtig. Og det samme kan man faktisk også sige om vores venstre midt. Nu skal vi lige over på en venstre ving, og det skal være fra Ligue 1, of course. Hvis vi går på ham her, så har vi altså Bamba, eller Bamba. Kan man også nok bare sige, hvis man vil holde det lidt mere stille og roligt, kan man sige. 3-stjerner, hvad hedder det, Wifu 3-stjerner skills, sådan set fint nok, men en venstre ving sølvspiller her med 84 i pace, og så 73 i dribling, faktisk 69 i skud også er rimelig fornuftigt, så faktisk fint nok stats i forhold til, at han er et non-rare sølvkort. Så sådan her ser holdet altså ud i slutningen af episode 1 af Adventure Dysten mellem Alex Hunter og Danny Williams. Allerede efter episode kan man faktisk sige, og endda også selvom jeg afskaffer den der regel med assist, så alligevel er vi kommet rimelig langt. Men udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi at I smager alle sammen. Jeg håber virkelig, at den her serie er noget, I kommer til at følge med i. Jeg håber virkelig, I er nødt at se første episode i hvert fald. Jeg håber, I vil se med igen i episode 2. Hvis den her video rammer 500 likes, så er episode 2 allerede ude på fredag. Så hvis vi ser episode 2 allerede på fredag, så glem ikke at gå ned og smide et like på videoen. Og ikke mindst, hvis I er nyde videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Hvis I er nye på kanalen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og trykke på subscribe-knappen. Det betyder utrolig meget for mig. Vi er på 16.400 subs lige nu. Det er faktisk gået virkelig stærkt her på det seneste. Jeg håber faktisk, at vi kan ramme de 20.000 subs, inden året er omme. Så hvis I har lyst til at hjælpe mig med det, så må I meget gerne gå ned og smide et sub, hvis I ikke har gjort det endnu selvfølgelig. Udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi at I er med alle sammen. Og vi ses!